Det er kun sådan nogle skær, så køber de det. Prøv at se, det er kun sådan nogle... Jeg kan godt lide vinkelbatteri. Ja. Det har I været forkert. Der er været jeg ved godt, hvad det er for et. Det er godt. 600 kroner. Jeg får da batteri på pengene. Ja, det er det sidste. Nej, det er ikke det. Jeg ved godt, hvad det er for en. Nej. Den er vildt godt. Det er flot. Kommer der tit og skud igen. Jeg har haft det 3 år. Virker det? Ja, det virker fint. Okay, så filmer du. Jeg kunne prøve at få det til at virke. 3 år i træk. Jeg har det også haft. Jeg har det i år.